bloggen. Jeg sidder med Tatjana i dag, som jeg skal interviewe til min blog, og jeg vil spørge til hendes arbejde og om loven, og forhåbentlig kan jeg gøre mig selv og jer klogere. Har du nogensinde været ude for en sag, der omhandlede misbrug af børn, og blev der grebet ind i tide? Jeg har personligt ikke været i sådan en sag. Jeg kender til det, men jeg har ikke selv haft en sag endnu. Gudskelov. Fordi at det er jo ikke en sag, der er nogen, der ønsker at få på deres spor. I tilfælde af sager, der er mistanke og misbrug, hvordan vil du så reagere, hvis du er ude for det? Jamen, det kommer lidt an på, hvor mistanken kommer fra. Hvis det for eksempel kommer en underretning, man kan jo underrette det sociale myndighed, ja. Hvor der er mistanke om misbrug, og man kan ikke have beviser, men at der er nogle beviser, der er så stærke nok, at man kan se, at her er der faktisk tale om begrundet mistanke om en misbrug, så kan man faktisk godt fjerne barnet. Man kan forlange, at barnet bliver anbragt på en institution, mens man undersøger forholdene. Ja. For eksempel misbrug og vold, der skal man faktisk reagere med det samme, og det siger loven også, at man skal gribe ind med det samme. Okay. Og så skal man, hvis det for eksempel har været vold, så tager man med, og der indgår en underretning. For eksempel, hvis der er en skole, så tager et eksempel, hvis der er en skole, som får elever, der henvender sig og siger, jeg blev slået i går, og det er 10. gang, min far har slået mig. Så skal skolen underrette, så skal de reagere på det med det samme. Så tager man ud og snakker med barnet, og hvis det for eksempel er sådan, eller den unge, hvis det nu er sådan, at den unge siger, prøv at se, jeg er fyldt med blå mærker på min arm, ja. Så kan man køre den unge på skadestuen, og så tager de billeder og undersøger derude, så kan de se, hvordan er det, man er slået, er det nogle gamle mærker, er det nogle nye mærker. Så bliver der lavet en politianmeldelse, og så bliver man kørt ned og bliver videoafhørt hos politiet, og så tager man kontakt til forældrene bagefter. Okay. Og så konfronterer man dem med de her anklager. Det er det, man sådan lige umiddelbart gør, for eksempel i en voldssag. Ja. Hvad siger loven, at du som socialrådgiver skal gøre? Jamen, jeg arbejder jo under det, der hedder serviceloven. Og når jeg arbejder med børn og unge, så arbejder jeg inden for det, der hedder kapitel 11 i serviceloven. Og der står i paragraf 50, at når man kan se, at der er et barn eller et ung, der trænger til at få hjælp og støtte, så skal man tilbyde en undersøgelse, hvor man undersøger alle de forhold, der kan være relevante. Det kan være, at man kigger på barnets familie, på det netværk, man har, på sundhedsforholdene. Der er flere forskellige ting, som man kan gå ind og undersøge. Det skal man gøre, når man får viden om, at der er et barn eller en ung, der ikke trives eller trænger til at støtte. Okay. Og i forhold til at sætte ind over for et barn, der har jeg som ansat inden for det her område, der har jeg det, der hedder skærpet underretningspligt. Det vil sige, så i forhold til servicelovens paragraf 153, der skal jeg, hvis jeg får oplysninger om, eller kan se, at der er et barn, eller et unge menneske, der ikke trives, så skal jeg faktisk lave en underretning. Hvordan hjælper I de børn, der har været udsat for voldsager og misbrug eller andet? Og afhængig af, hvad det er, de har været udsat for, og hvor skadet de er, og hvor lang en periode de har været, og hvor gamle de er, så kan man jo stille nogle forskellige muligheder op. Altså man kan jo få en psykolog på banen, nogle terapeuter, altså, som er uddannet lige præcis inden for de problematikker, som kan tale med børn. De kan komme i nogle grupper med andre børn, hvor de får hjælp til det. Og så selvfølgelig også det, at de enten kommer et andet sted at bo, eller man skaber nogle bedre relationer til familien. Det afhænger helt af, hvad det er for en form for omsorgsvigt, de har udsat for. Men der er en masse fagpersoner, man kan trække på der. Okay. Mener du, at du har muligheder nok for at gøre noget inden for loven og for de ressourcer, I får givet? Altså inden for lovgivningen, hvis jeg må skille ad ved to, må jeg det? Ja. Lovgivningen, der lavede man for et par år siden, det hedder Barnets-reform. Det vil sige, at man inden for lige præcis det felt, jeg arbejder, der laver man nogle stramninger, hvor man i højere grad tilgodeser barnet eller den unge, hvor man tidligere måske havde lidt mere fokus på de rettigheder, man har som forældre, men nu er det altså barnet, man har fokus på. Så jeg synes faktisk, at vi har en rigtig god lovgivning. Når det kommer til ressourcer, så kommer det jo an på, hvor man er ansat henne, hvilken kommune man er ansat i. Her i kommunen, der sætter man rigtig mange ressourcer af til børn og unge, og jeg synes, jeg har stor frihed til at lave de foranstaltninger og lave de undersøgelser, som jeg gerne vil. Jeg synes, vi har stor fokus på, at de unge mennesker skal have det godt. Ja. Hvilket ansvar har du som socialrådgiver over for de unge mennesker? Jamen, jeg har det ansvar, at når der lander en sag på mit bord, når jeg får kendskab til, at der er nogen, der har brug for hjælp, så har jeg ansvar for at yde bedst mulig hjælp, altså alt det, jeg kan, og være så rådighed for nogen.
Og det vil sige, at det kan handle om, at min telefon pludselig ringer i undersøgelsesfasen, og nogen har brug for at snakke, og så er det vigtigt, at jeg er til rådighed. Og så er mit ansvar også at få belyst den situation, som de unge mennesker står i bedst muligt, så jeg kan lave den bedst mulige hjælp efterfølgende. Ja. Og hvilket ansvar synes du, politikerne har? Jamen, de har jo det ansvar, at de skal blandt andet få lavet en lovgivning, som giver nogle muligheder for os for at have stor råderum til at handle i. Ikke? Også, at, jeg synes, at sådan noget som for eksempel det tiltag med barnsreformen, at man kigger lidt mere på, hvad det er for nogle behov, børnene og de unge har, end man kigger på forældrene. Det er rigtig godt. Ja. Ja. Så det er deres ansvar, det er jo at få lavet en lovgivning, som vi kan arbejde inden for, og som giver nogle råderum og nogle muligheder. Ja. Og så vil jeg gerne sige tak til Tatjana, for hun gad at finde tid til mig og svare på mine spørgsmål, så tak. Selv tak. Til dig. Og så ses vi bare i bloggen. Hej.